Godmorgen. Skål. Hej sammen. Og velkommen til Valåsen Vlog. Det er lige nu fredag den 16.2. Klokken er 7.02. Og det er vinterferie. Så vi tager en smuttur til Valåsen i Sverige. Og I skal med. Så bare kom afsted. Nu kommer jeg lige. Vi er bilen pakket nu, og nu skal vi ned på stationen. Fuck, det er koldt. Christian synes, det er super koldt. Vi skal ned på stationen og hente den sidste medlem af skituren. Nu fucking kører vi afsted. Jeg magter virkelig ikke gå. Jeg er doven. Du skal også bare køre bil, jo. Ja, præcis. Så hvorfor skal jeg gå derover for at hente en ski for at gå tilbage igen? Hvorfor kan jeg ikke bare blive stående og vente på? Spørg dig selv. Hvor? Spørg dig selv. Hvor? Godmorgen. Godmorgen. Hvordan har du det? Jeg har det glimrende. Tak fordi du spørger. Selv tak. Det er sådan, at jeg er. Jamen, du er så gammel. Ja, det er jeg også. Hvordan var togturen på gulvet? Som det plejer at være. Som det plejer at være. Hvordan er gulvet, som det plejer at være? Pisse ubehageligt. Fuck, hvor fedt. Har du glædet dig til den her tur, Isabella? Ja. Fedt. Hej. Kan du nu, når jeg... Haha! Vi sidder lige nu og venter på, at vi kommer på færgen. Hvor lang tid skal vi vente? Et kvarter. Okay. Det er vores tredje. Fjerde. Vi er på vej op i færgen nu. Åh, ja, mand. Især op i den, ikke også? Ja. Ja, op i færgen. Fanden sag. Wait, shit. Åh, hvor skal vi sidde henne? Skal vi sætte os herinde i sofaen eller sådan noget? Ja, men lige nu der sejler vi. Eller vi er lige begyndt, hedder det. Det er super meget modløs. Ja. Vi skal til at tage nogle profilbilleder. Til mig? Ja. Så net. Og kæft, hvor er der smukt, mand. Vi kan se Kronborg. Hvor er det nu? Der. Ja, men vi er nu på vej. Ja. Så er vi ankommet til Valåsen. Hvordan har I det? Skønt. Nu skal vi have skiftet tøj. Vi skal hente liftkort. Vi skal have skiting til dem. Og ham her. Han skal også have. Og så er vi ellers på rette vej mod en dejlig skidag. We'll be right back.
Det var så en dag i Valleåsen. På Valleåsen. Vi har været ude at stå på ski nu. Ingen brækket ben, heldigvis. Eller om på den. Så nu går turen hjemad. Først til McDonald's. Vi er sultne. Og med musik, selvfølgelig. Ja, lige præcis. Vi er på vej hjem nu. Vi sidder i færgen. Og I på bildækket lige nu. Og er på vej til at køre ud fra bildækket. Christian sidder og læser på en bonge. Og nu skal vi på Mac'en. Ses, mennesker.